Hej alle sammen, velkommen til den her video. Jeg ved godt, at der er gået rigtig lang tid siden det er, at jeg har faktisk postet en video, og jeg tænkte, at i den her video ville jeg komme med en lille update, og sådan lige fortælle om, hvad det er, der er sket, og hvad der er foregået, og som er fremtiden, den der bringer, fordi jeg er ret sikker på de fleste, jeg har lagt mærke til, at det er sådan, at jeg ikke har postet videoer, som det er, jeg plejer, og ikke så tit, og ikke så ofte, og det er gået længere tid imellem. Og jeg synes, at jeg burde fortælle jer om, hvorfor og hvad der foregår, og sådan at selvfølgelig skal noget være privat. Det er derfor, det er, at man har et privatliv, så jeg vil ikke komme ind på alting, men jeg vil komme ind på noget af det. Og jeg håber virkelig, at der er forståelse for det, så lad os bare se at komme i gang. Det sidste år har været rigtig, rigtig hårdt for mig. Mange af jer, eller stort set alle, jeg ved, at jeg har bøvlet rigtig meget med angst og depressionen og alle mulige ting. Og det har sådan set været bedre i mange år. Men det sidste år, specielt de sidste 8-9 måneder, har faktisk været rigtig, rigtig hårdt. Det har været virkelig, virkelig frygteligt for mig, og det har gået rigtig voldsomt ned ad bakke for mig. Hvilket også er grunden til, at jeg simpelthen ikke har haft overskud til at filme og poste så mange videoer, som det er, jeg før har gjort. En anden ting er, det er, at jeg er på 7. år med rent faktisk at være på YouTube, hvor jeg sådan har postet sådan meget, siden da jeg begyndte på YouTube. Og 7 år er rigtig, rigtig lang tid, og tingene ser ikke ud med hensyn til mig og min heste, som da jeg startede med YouTube. Da jeg fik Kasper, der var han fedt for fight, og vi havde konkurrencer. Og det var lidt nemmere at poste og sådan noget. Vi skulle så mange flere ting, nu hvor han er mere blevet pensioneret og kun hyggehest. Det er ikke så spændende for jer, føler jeg ikke, at følge med. Og min ridning er ikke særlig spændende i forhold til, hvad den plejer at være. Kasper, han er blevet ældre, som sagt. Han har det rigtig godt. Vi glæder godt hurtigt i starten med at lægge ud. Hesten har det rigtig godt. Det har ikke noget med det at gøre. Osten, hun har det godt. Kasper har det godt. Fies nye hest har det godt. Men Kasper skal selvfølgelig ikke holde sig så meget, som han gjorde, da jeg fik ham. Derfor har jeg rigtig synes, det var så spændende at poste, fordi ridning er meget det samme. Det er ikke kedeligt for mig at ride eller noget, men jeg føler lidt, det er kedeligt for jer at kigge på det samme. Og det har været rigtig, rigtig svært gennem årene at blive med at forny sig selv og komme på nye idéer, som alle andre ikke har lavet, fordi lad os bare være realistiske. Alle andre har næsten lavet alting, så derfor har jeg følt sådan lidt, at mine videoer blev meget kedelige. Og det er også tydeligt, at der er ikke så mange, der ser med, som der før har gjort i tiden. Og det er selvfølgelig fair nok, som jeg siger, at jeg har ikke så meget spændende at poste, som jeg plejede. Men det er også grunden til, at jeg følte, at jeg sådan er gået ned ad bakke. Specielt med hensyn til at lave videoer, fordi det er ikke så sjovt mere, som det har været før. For meget af det er sådan, at jeg har lavet før. Jeg kunne godt tænke mig at lave videoer, som ingen havde lavet før. Okay, måske ikke ingen havde lavet før, men som ikke mange havde lavet før og sådan noget, så det var en ting, jeg godt kunne tænke mig. Problemet er også bare at lave videoer, som har rigtig fedt indhold. Det koster ofte penge, og jeg har ikke en krone. Jeg kan lige så godt sige, at efter da jeg flyttede heste herhjem, så går alle pengene til dem. Og hvis det er, at de ikke går til dem, så går det til, at jeg gerne ud at rejse. Fordi det er, sådan, det er noget, jeg aldrig i mit liv rent faktisk har gjort særlig meget. Så det handler meget om, at min heste og jeg skal have det godt, og så handler det meget om, at jeg gerne ud at rejse. Så sådan noget som udstyr og alle mulige ting, det er bare ikke, lad os bare sige, det er ikke fokus mere. Også fordi netop, jeg ikke redder stævne, jeg ikke rigtig redder shows, jeg ikke rigtig redder noget som helst overhovedet, så det ikke er så spændende at have super meget matchende fedt udstyr mere. Jeg håber, det giver mening sådan lidt. Meget af grundene har i hvert fald været til, det er sådan, at jeg ikke har fundet den samme glæde ved at poste YouTube-videoer mere, netop fordi det er sådan, at jeg synes, det hele det er noget, jeg har lavet før. Sådan noget som favoritter og udstyrsvideoer og en dag i stallen. Og det er rigtig, rigtig svært at lave noget andet med hestene, som er virkelig sådan spændende. Så mange af videoerne er sådan noget med, at jeg skal finde på, okay, noget der ikke kun involverer bare mig at ride rundt på Kasper i en cirkel og lave ingenting. Noget, hvor vi ikke bare rider op og ned en tur eller noget. Så hvis det er, I har idéer, må I meget gerne komme, så skal jeg nok prøve. Men det hele betyder også, at det er, at der ikke vil komme så mange videoer, som det der før har gjort. Og jeg synes også, som sagt, at jeg skylder jer en forklaring på det igen. Noget af mit privatliv er privat, men jeg har ikke haft det særlig godt her i mit privatliv. Jeg har ikke haft det særlig godt med mange mennesker i mit liv. Her på privatfonden har der været nogle problemer med hensyn til det. Igen, jeg vil ikke komme nærmere ind på det, men jeg synes, det er fair nok, at I får det at vide, at jeg har haft virkelig mange problemer i privatlivet. Ikke kun på grund af nogle mennesker, der har gjort noget, det har ikke så meget med det at gøre, men det er mere mig, der har problemer. Jeg har virkelig, virkelig bøvlet meget med hensyn til angst, og bøvlet virkelig meget med depression, og jeg kan ikke forklare, hvorfor. Jeg vil ønske, at jeg kunne, men jeg kan ikke. Det kan man sådan set sjældent i det tilfælde. Men jeg har virkelig, virkelig haft det skidt. Jeg har haft det rigtig, rigtig dårligt. Og det har været sådan meget op og ned. Så har det været sådan en god uge, og så har der været to rigtig dårlige. Og så har det været sådan nogle gode dage, og så er det gået ned ad bakke igen. Det har været sådan meget, meget op og ned. Og
der har overskud virkelig bare ikke rigtig været. Hvis det så var, der var en eller anden video, som jeg virkelig brændte for, jeg gerne ville lave, eller et eller andet, så kunne jeg godt tænke mig det, men det er som om energiniveauet er bare dalet virkelig meget for mig. Og det er selvfølgelig rigtig, rigtig trist, og jeg synes lidt, det er forfærdeligt, fordi det er sådan, som sagt, jeg elsker mine følgere, jeg elsker alle, der følger med. Men jeg har godt lagt mærke til, at det er sådan, at folk ikke er vildt begejstrede for det, jeg lægger ud med, og det er sådan set fair nok. Så jeg kan også godt forstå, og spurgte os så mange på Instagram, hvor flere sagde, at de var fine nok med, at det var sådan, at det var det, jeg lavede, og selvfølgelig var konkurrence noget ikke mere spændende, og det ved jeg godt, men lad os bare, skal vi sige, face it. Realiteten er, at konkurrencer og ting, der foregår, som ikke bare foregår tullet rundt hjemme, er mere spændende at kigge på. Det synes jeg i hvert fald selv. Jeg er ret sikker på, at I nok er enige. Så jeg synes i hvert fald lige, at jeg vil komme med en update herfra, at der tydeligvis vil komme nogle perioder, hvor der, sådan, der er længere tid imellem YouTube-videoer. Og det beklager jeg virkelig meget. Det er ikke fordi, det er sådan, at jeg stopper 100%. Det har jeg ikke lyst til. Det er ikke noget, jeg har tænkt mig at gøre, fordi det giver mig stadigvæk et eller andet virkelig, virkelig dejligt personligt. Også bare interagere med jer. Det er noget af det bedste, der overhovedet findes. Så det kan også godt være, at jeg kommer på fuld tid igen. Jeg vil slet ikke afvise noget, men lige i øjeblikket er energien og humøret bare ikke til det. Jeg føler også specielt, fordi Kasper han er blevet ældre, at det er vigtigt at nyde sin tid med hesten og ikke dokumentere hver eneste øjeblik. Og også generelt, når jeg er ude, det har været rigtig, rigtig hårdt, at hvis jeg har været ude til et eller andet, for eksempel noget åbent hus et eller andet sted. Jeg ser det hele igennem kameralinse, fordi jeg dokumenterer hver eneste lille, der er, så jeg har nok at klippe ind, når jeg kommer hjem. Jeg ser aldrig det, der sker. Jeg sætter aldrig kameraet ned og ser, hvad der faktisk foregår. Galashow de sidste mange år har jeg set igennem en kameralinse og slet ikke nyt. Det har været optaget hele tiden, og det er et vist pres, der ligger på en, at det er, man skal dokumentere det hele. Så meget af det, der foregår, ser jeg som sagt kun igennem kameralinse. Og det er lidt trist nogle gange for mig, at man ikke bare kan sætte sig tilbage og nyde en forestilling, fordi man ved, der er et pres på, at man skal vise det frem, som det man ser. Og det begynder sådan virkelig at trænge på. De fleste tænker, at du kan da bare tage noget af det, og det er også rigtigt nok, men jeg vil bare så gerne gøre det bedste job for jer og for alle, der rent faktisk følger med. Så derfor kan det godt være, at nogle af tingene er nødt til ligesom at sige, okay, vi tager lidt skridt tilbage, og så fokuserer lidt mere på mig selv, fordi jeg er rigtig, rigtig dårlig til at fokusere på mig selv. Jeg er rigtig dårlig til at tage den tid for mig selv, som jeg har brug for. Så jeg håber, at det her det var en lille hurtig video, der kan forklare lidt, hvad der foregår og sådan noget. Som sagt, for at opsummere, hestene har det rigtig godt. Det er ikke, fordi der er noget galt med dem, at de fejler, det har intet med det at gøre. Det er mig, der rent faktisk har haft nogle personlige problemer. Jeg stopper ikke på YouTube. Det er ikke min del af planen overhovedet i hvert fald. Der kan godt være, der bare kommer en lidt længere periode imellem videoerne. Og det beklager jeg virkelig meget. Jeg håber, I vil vente på det. Det håber jeg virkelig, I vil. Og jeg skal nok prøve at forny noget. Jeg har et par idéer, som jeg faktisk lader frem til at skulle optage. Det næste, jeg har tænkt mig at lave, det er en Q&A, fordi det ved jeg, der er mange, der har spurgt om, så hvis der er, I har nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive det i kommentaren hernede. Jeg har allerede lagt det op på Instagram, og jeg har fået en masse spørgsmål der. Det må meget gerne være hestespørgsmål, men det må også meget gerne være noget, der ikke er relateret til heste. Det kunne være sjovt sådan lidt at svare på begge dele. Så I må meget, meget gerne skrive, hvis der er, I har et eller andet, I vil spørge om. Og så lover jeg, at den kommer snart, fordi jeg har allerede alle spørgsmålene klar fra Instagram, så jeg venter sådan set bare på at få lagt den her op. Igen, I skal vide, at jeg holder så meget af alle sammen. Jeg ved godt, jeg ikke rigtig får det sagt, og sådan noget, synes jeg ikke rigtig i mine videoer, men I betyder utrolig meget for mig. Det er noget af det bedste, det er at møde jer, noget af det bedste er at interagere med jer, høre om jeres liv og sådan noget. Så jeg håber virkelig snart, at jeg kan komme ud og møde mange flere af jer. Og igen, beklager, at det er, der går lidt langt mellem videoerne. Jeg håber i hvert fald bare, at I har det godt, og så er jeg snart klar med Q&A. Og vi ses bare i den. Hej!